Velkommen til Danmarks eneste, fedeste og uden tvivl bedste podcast om professionel wrestling. Din vært, det er Plagelsen for Slagelse, Jonas Holm, som endnu en gang er klar med dig, lytter eller ser, for at tage dig igennem en wrestlers rejse. Og en af dem har vi selvfølgelig med i dag. Der skal vi snakke personen bag Toby Zane, og vi selvfølgelig har manden ham selv. Så Tobias, velkommen til vores podcast. Jo, mange tak. Ja, glæder mig at være her. Vi er også taknemmelige for, at du har fundet tid til at snakke med os jo, og høre, hvordan din wrestlingrejse har været igennem de sidste 12 år nu. Ja, det er lang tid. Det må man sige ja til. Så. Men Tobias, før vi ligesom starter sådan podcasten sådan stille og roligt ud, hvem er egentlig personen bag Toby Zane? Personen bag Toby Zane, altså, han er jo nok ikke den mest spændende person i verden, men... Jeg kan prøve at fortælle lidt af, hvem jeg er. Så jeg er, ja, som Jonas har sagt, så er jeg jo Tobias. Jeg er, ja, på recording med den her episode, der er jeg, ja, 30. Jeg arbejder på et lager. Jeg er tidligere springgymnast. Tidligere, andre sportsudøver. Jeg har lavet lidt andre sportsting før wrestling. Jeg har, jeg har været meget inden for, hvad det nu hedder, rollespil, som jeg er begyndt at starte på igen her for noget tid siden. Jeg er, ud over det, så er jeg fantasyforfatter, hvilket jeg går meget op i. Og ja, er nok det, basically. Du er godt i gang i mange ting på en gang, må man sige, på det her punkt. Ja, nogle af dem det er så været før i tiden, og noget af det er jeg stadigvæk i gang med. Altså noget som springgymnast eller gymnast, det er ikke længere, fordi ja, der kom en masse ting over det. Ja, der gjorde, at jeg ikke kunne gøre det længere. Men det er så godt nok fra før jeg startede wrestling, men det gav mig en... Det gav mig lidt den der confidence, man har brug for til at stå foran et publikum, så jeg var allerede vant til det. Hvilket var en god ting, selvfølgelig. Helt bestemt, det er det jo. Men jeg tænker jo sådan også lidt, hvornår sådan startede det hele med wrestling, og kan du sådan huske den første kamp, du så, og wrestler og sådan kampe også? Altså, præcis hvornår det startede, kan jeg ikke huske, men jeg er ret sikker på, at det er starten af 2000'erne, hvor mig og nogle klassekammerater, vi har siddet og spillet et PlayStation 1-spil, der har været wrestling-orienteret, som jeg i den dag stadigvæk ikke har kunne finde ud af, hvilket er, eller jeg ikke engang kunne grave det op nogen steder. Det er det eneste, jeg sådan rigtig husker ved det. Det var wrestling-orienteret. Du kunne gå backstage, smadre nogen med alle mulige ting, og det var det, vi gjorde dengang. Ja, det var rigtig sjovt. Men det første, jeg sådan rigtig husker, sådan ordentligt at spille igennem, det er 2003-spillet SmackDown Here Comes the Pain. Det var sådan det første, det var også det første wrestling-spil, jeg købte selv, men det var også det første sådan ordentlige interaktion, jeg fik til wrestling, som jeg kan huske. Og derimod, den første kamp, jeg så, har været... Det har været WrestleMania 20, hvis jeg ikke tager meget fejl, en Cruiserweight Gauntlet match, hvilket så Chavo Guerrero retain hans Cruiserweight-titel over Mysterio til sidst. Altså Rey Mysterio, ikke Dominic Mysterio, han wrestlede overhovedet ikke dengang. Men ham, der imponerede mig i den kamp, det var Ultimo Dragon, som jeg bare blev helt forunderlig af, og synes han var virkelig fantastisk, og havde den bedste presentation af alle. Og det er ham, jeg sådan blev inspireret af, og fik tanken om, jeg vil gerne det her. Det synes jeg er fedt. Så jeg har den dag i dag, der har jeg lidt Ultimo Dragon Tribute ting, jeg laver i ringen. Men man skal nok holde meget øje med det, hvis man ved, hvad der er. Hvis man sådan vil finde ud af, hvad der er. Eller kan se, hvad der er. Det er nok den start, jeg vil gå på. Og så kan man jo altid opfordre sine fans af, at man skal lægge mærke til det hver gang, du skal gøre shows for Body Slam også. Ja, jeg kunne starte med at sige, at jeg begyndte at have en spark-kombination, der er startet på samme måde som Ultimo Dragon, han laver sin. Så det er i hvert fald den første tribute, der er, men så er der nogle andre sådan hen ad vejen. Men efter sådan, du ligesom fandt ud af, at det er her, du gerne vil prøve den her... verden, vi kalder pro-wrestling også. Altså, kan du sådan huske
den første tid med træning, og hvad der egentlig også blev lidt afgørende for din stil. Nu nævner du selvfølgelig Ultimate Dragon, som var jo lidt, kan man sige, bruger også lidt af hans stil. Ja, de første træninger, jeg husker, der var jeg nødt til at blive, du ved, kørt ned til Fredericia, på grund af det var der dengang, der var træning dernede i 2012. Ja, så det var min far, jeg fik til at køre mig derned, fordi han skulle også nå derned samme dag. Perfekt, så kunne jeg lige afprøve det her. Jeg husker, det var super hårdt, og jeg i hvert fald ikke er den samme, jeg var dengang, som jeg er nu. Det er selvfølgelig klart, jeg ikke er det, fordi nu ved jeg jo så meget mere. Men det var jo da, jeg mødte mange af de folk, der ikke rigtig er i wrestlingverdenen mere. Hvilket er ret interessant at se på, for det kan godt være, vi kommer ind på dem lidt senere. Men det var sådan spændende at se, hvem der var der dengang, og så hvem der er der nu. Det synes jeg i hvert fald er ret spændende. Og var der så nogle afgørende punkter i forhold til, at hvordan din udvikling af karakterer sådan skulle komme lige i løbet hen? Man kan jo sige, at din karakter er jo, kan man sige, lidt anderledes i forhold til alle andre wrestlere også i dag jo. Ja, det er i hvert fald ikke noget at se gennem fingrene med. Altså til at starte med, der vil jeg sige Toby Zane eller Tobias, som jeg var dengang. Det var jo nok egentlig bare en springgymnast, som jeg tog med fra før. Og det var basically det, jeg var til at starte med et par år inden. Hvor der så var, og det er det, kan jeg ikke huske, hvor jeg kom her i tanke om. Der var en, der syntes, det ville være sjovt, hvis jeg fik et sådan en tandlæge-karakter. Det er virkelig sådan lidt ud af left field. Der var ikke rigtig nogen, der sådan lige havde forestillet sig noget i den retning. Så det prøvede jeg i... Faktisk prøvede jeg det egentlig ikke. Det var sådan en halvvejs ting, jeg gjorde en to år inden. Så prøvede jeg noget nyt igen, der ikke rigtig var noget. Så blev jeg så til den her Toby Zane-karakter, vi kender nu. Og det udviklede sig faktisk fra, at jeg var i en dårlig periode igennem mit liv, hvor det her My Little Pony, det hjalp mig rigtig, rigtig meget gennem den her periode. Og jeg havde jo bare tænkt, jamen, jeg vil give noget tilbage til den her serie. Så derfra kom den karakter, at jeg ville lade mig give den her del tilbage. Og så var det det. Var der egentlig også sådan kendetegn i forhold til, hvad for en finisher du skulle have, altså både i din tid i VDK og så også i Bodyslam? Eller var det sådan lidt senere hen i tiden, at du endelig fandt ud af, hvad din finisher skulle være? Det var, altså, jeg vil ærligt talt sige, at det er nok for nyligt, det er kommet, hvor det er ordentligt fastsat, hvad altså et finisher skulle være. Og lige nu der sidder jeg med to. Tilbage i tiden godt nok, der hoppede jeg lidt frem og tilbage mellem nogle forskellige. Altså jeg prøvede en Twist of Fate i en periode, jeg prøvede en variation af en Jawbreaker. Shining Wizard var nok den, jeg egentlig holdt længst tid. Sliced Bread No. 2 var en, jeg havde. Standing Shooting Star var også noget, jeg brugte en gang, og Frog Splash, og der var meget, jeg gjorde, som enten var, ja, det var én kamp, eller det var to, hvor det var, at jeg enten vandt på det her, eller jeg i hvert fald brugte det, og så bagefter fandt ud af, det var ikke det. Eller også begyndte andre folk at gøre det, og så tænkte jeg, fuck, nu er der ingen grund til, at jeg gør det, fordi det får dem til at se svagere ud, eller et. Men nu, der står jeg i den situation af, at jeg har en moonsault finisher, hvilket nok er en af de pæneste i landet, vil jeg, altså på, det vil jeg sige, det vil jeg sige. Altså alle synes, det er pisseflot, jeg rammer den godt, og der er ikke nogen, der sådan er kommet alvorligt til skade, faktisk overhovedet ikke kommet skade af den endnu. Og den anden er lidt mit eget design, hvilket er kind of et spark i nakken, når man sidder på knæ. Det er lidt halvsvært at forklare, hvordan det er, men det er sådan lidt for mit eget design. Og det er de to sådan rigtige finishers, jeg har lige nu. Og dem tror jeg, dem går bare videre med. Spændende, spændende. Men Tobias, vi skal jo ligesom snakke om din wrestlingkarriere. Det kan vi jo ligesom ikke komme udenom jo. Hvis vi tager hele vejen tilbage i 2012, 13. juli, der er din allerførste kamp. Og igen, det er jo følge Cage Match, som er jo... Wrestling svarer jo på Wikipedia af mange punkter også jo. Der står 3-on-1 handicap match. Daniel, Miro, Mads Miro, og så er der selv Tobias imod Zack White, som også er kendt som Dronis.
Kan du ikke tage sådan hen op til kampen, og hvordan var det egentlig, kampen opstod, og ja, og så videre, og så videre? Jo, det er nu en meget sjov situation, vi sidder her, fordi selvom cage match, siger det her, der min første, så var der faktisk et børneshow tidligere på dagen, hvor jeg også havde en kamp på. Så jeg vil nok sige, den var den første, men det var basically den samme kamp, hvor det egentlig bare var 2-1. Altså mig og Daniel Mirror imod Zach White, hvor vi sådan bare blev smadret. Men opstarten til den anden kamp der, det var, vi var tre, der sådan basically trænede ofte. Det var ham der, Daniel Mirror, det var Mass Mirror, og det var mig. Vi havde egentlig ikke noget, sådan nogen rigtig kamp på det show, hvor vi skulle noget, altså noget bestemt. Jeg er ret sikker på, at det var Kimball, der dengang sagde, at vi tre skulle møde Zach White. Fordi så havde vi noget at lave. Ja, det var sådan lidt mærkeligt sat op, for jeg tror ikke rigtigt, der var noget over den. Selve kampen var jeg faktisk... den har jeg faktisk managed at grave frem her for nogle dage siden. Hvilket egentlig imponerede mig, fordi jeg havde ingen anelse om, jeg egentlig havde den. Og efter jeg i hvert fald lige har set den, så kan jeg godt se, at det er noget, der er lort. Altså... Men igen, du har tre, basically, drenge, som ikke har nogen anelse om, hvad de laver. Og hele kampen er basically bare os tre, der får tæsk af Zach White. Og så på en eller anden måde får vi overtaget det ved at give nogle spark til hans knæ. Altså til Zach Whites knæ. Vi får ham laid down. Jeg laver en standing shooting star press. Og Mass Mirror laver en eller anden springboard moonsault ting, som han misser, hvilket ser rigtig, rigtig sjovt ud. Fordi du kan bare se, at han flyver over Zach White og lander overhovedet ikke på ham. Men vi vinder så på alt det her, der lige er sket der, og så whatever. Det var en mærkelig tid. Men det er en sjov match at starte ud på, vil jeg sige. Vi kommer til den del, Tobias, hvor vi ligesom skal snakke om dine vigtige kampe, altså key matches, der var ligesom med til at definere din karriere også, og... Man kan jo sige, du vælger jo bare dem, du egentlig føler, at de var med til at udvikle til den wrestler, som du også var i dag. Ja, det er spændende. Måske jeg skal starte med egentlig at tage ikke en bestemt key match, faktisk en bestemt key modstander i stedet. Fordi det er det en, jeg tænker, hver eneste gang, jeg har været i ringen med ham, så har det altid været, det har altid været godt. Vi har altid sådan forstået hinanden, vi har sådan lidt presset hinanden sådan lidt frem og tilbage, og har altid leveret godt, og altid gjort, hvad vi skulle, og passet på hinanden. Og det har været en fornøjelse hver eneste gang, at have været i ringen med Peter Alexander. Så hver eneste gang, ja, jeg har været i ringen med ham, det har været fedt, og han er i hvert fald nok egentlig er min nøgle modstander, fordi vi har gjort så meget godt sammen og mod hinanden. En fun fact med Peter var faktisk, at jeg ved ikke, om man kan finde det på Cage Match. Han startede ud i WDK i 2016. Jeg kan faktisk ikke helt 100 huske, om det var 16 eller 15. Som min tagpartner. Det er et sjovt fun fact. så vi har faktisk også tagget sammen. Det er et rigtig, rigtig sjovt fact, vil jeg sige. Næste key match, eller key matches, der vil jeg nok tage en der er på YouTube, ved jeg i hvert fald helt 100. Den første Scandi Grabs, jeg deltog i, hvilket var 2021, kampen mod Carlos Zamora, det er en, hvor jeg i hvert fald vil sige, at præstere noget af den bedste performance, jeg nogensinde har gjort. Den kamp var virkelig med til bare at presse mig til alt. Altså til at gøre det bedste, jeg overhovedet kunne. Og det var, altså det var virkelig, virkelig, virkelig en fed match, vi havde op. Jeg ved ikke, den er nok op på mine top 5 matches, jeg har været med i nogensinde. Så den skal Carlos også have. Altså det har været virkelig fedt. Sidste. Eller, nej, faktisk, jeg tror lige, jeg tager en ekstra bagefter. Anden sidste nøglekamp, det er en, som ikke rigtig var så god igen.
og jeg ved faktisk ikke helt, om den er på YouTube eller ej. I løbet af coronatiden, der havde vi en masse sådan bum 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 kamp. Altså sådan, vi havde jo de samme folk, vi wrestlede med, og der skete en masse ting. Jeg skulle i hvert fald mene, det var i coronatiden. Der wrestlede jeg Hunyadi Tamas i en singles match på et tidspunkt, hvor jeg kan faktisk ikke huske, hvad storylinen op til den var, men den involverede Rick Dominic. Problemet ved den var, at jeg var alt for overilet, alt for uerfaren til at styre en kamp, til at det her det bare blev noget værre lort. Altså, det blev virkelig ikke særlig godt. Og det hele det fra min side. Det er en, jeg sådan fortryder at have lavet så dårligt, men det er også en, hvor grunden til, at det er en nøglekamp, eller jeg vil sige, at det er en nøglekamp, er, at det har vist over for mig, hvad jeg ikke skulle gøre. Og det er lidt derfor, jeg egentlig gerne vil nævne den. Fordi det kan godt være, at jeg lavede en masse fejl her i. Jeg gjorde det dumme, eller jeg var uerfaren til at holde den her. Jeg skulle have spurgt om hjælp. Jeg skulle have det her. Det har så lært mig alle de her ting, at okay, jeg havde i hvert fald dengang brug for at have hjælp. Jeg kunne ikke styre det selv. Så det er ikke noget, der er ikke noget, jeg tager fra Tamas overhovedet. Han har været pisse dygtig at være ringet med, så det er i hvert fald kun, der er i hvert fald kun lige ros den vej. En sidste nøglekamp, jeg faktisk gerne vil nævne, hvilket jeg kom i tanke om her faktisk ikke for så lang tid siden, det er 5 minutter siden faktisk. Det er mig og Emeritus faktisk, der tagteamer mod Easy Lovers tilbage i sidste års sommer på sådan en Warpix show. Grunden til, at jeg siger det som nøglekamp, det var en, hvor jeg egentlig, jeg tror, det var meningen, vi skulle have gjort noget, altså der var en bestemt ting over det, hvor at Emeritus vidste, at Easy Lovers, de er over. Hvilket vil sige, de er vel the good guys. Okay, vi er the bad guys, det kommer vi til at være. Men det var en af de kampe, hvor vi gik ud, og folk ville bare gerne se Tobi og Emeritus vinde. Og det var virkelig underligt at have, altså jeg har haft den oplevelse nogle gange, men det her, det var den, hvor jeg synes, det var mærkeligst. Fordi vi ved jo godt, hvor beloved Easy Lovers de er, og så det stadigvæk kan være, jamen nu kommer Tobi og Emeritus, jamen okay, jamen dem kan vi godt lide bedre. Det synes jeg i hvert fald var fedt. Det er også nok en kamp, hvor du sådan har lært mig, at du skal ikke tro, du kan være sådan mere babyface, eller mere good guy, end Tobi Zayn. Det skal du ikke tro. Ja, det er nok din nøglekamp, jeg vil sige. Der er flere, flere rigtig gode kampe, jeg har haft, som jeg kan lægge ind på den der top 5. Matches, jeg har haft list. Men det her, det er dem, hvor jeg sådan kan se tilbage på og tænke, det her, det er det, jeg skal huske. Der er også mange interessante kampe, man også har på den her liste, og også, kan man sige, på mange punkter, også meget forskellige også. Vi er kommet til den del, hvor at vi skal snakke om to ting i forhold til med din karriere også, Tobias. Men vi starter selvfølgelig altid med det positive først. Det er jo det største øjeblik. Største øjeblik i Tobias-karrieren. Det er nok ikke en, som de fleste vil synes er en stor bedrift, for jeg tror, de fleste vil nok, især fans, de vil sidde og sige, at den største bedrift, en wrestler nok får, det er at vinde en eller anden championship, vinde en turnering, gøre det her main event WrestleMania, whatever, vinde Royal Rumble. Men for mig, der vil jeg sige, at det var sidste år, da jeg, det var sådan set sidste år, hvor jeg endte med at stå med en bedrift, som ingen andre i Body Slam nogensinde har formået at gøre, og jeg tror heller ikke, det er en, som nogensinde kommer til at blive slået, hvor jeg havde 30 appearances på hele året, bare for Body Slam. 30 kampe på et år ved Body Slam. Og det fik jeg jo selvfølgelig sådan en bitte graph op på sociale medier. Jeg synes egentlig, det var rigtig fedt. Og at vide, at det er så stor en bedrift, at jeg har formået at få, at de også stoler på mig nok til, at de bare siger, jamen, lad os smide Tobi ind. Han ved, hvad han er gang i. Vi kan smide mod hvem som helst. Det skal nok blive godt. Det er i hvert fald en stor ære for mig. Det vil jeg sige, er den største bedrift nogensinde. Og så er jo så nysgerrig, når nu har wrestlet 30 gange i Body Slam. Hvad er den bedste by så været, ifølge dig selv?
Ifølge alle de 30 kampe, så har det været Brønderslev. Jeg kan faktisk ikke huske lige, hvornår det var, men man kan nok slå op på Cage Match. Og det var virkelig en by, der sådan overraskede os alle. For vi er jo ankommet til den her gymnastiksal. Det kan jeg kan sgu ikke lige huske, hvornår vi ankom. Det var sådan rundt omkring middagstid, hvor vi sætter det hele op og tænker, der kommer nok sådan en 100 mennesker. Det plejer der at gøre til de her shows, sådan 200 tops, eller måske 300, hvis vi er heldige. Og vi finder ud af, hvad vi skal lave, og vi står og tænker, ja, hvordan ser situationen ud, og bla bla bla, hvad nu end der kommer til at ske. Vi får rigtig god catering fra stedet, hvilket vil sige, altså, der drikkevarer, der er madvarer, der er det ene og det andet, og det er faktisk rigtig rart. Dørene åbner, og vi kan se en rigtig, rigtig lang sådan line af folk, der går ud af bygningen og tænker, nå, der er nok kommet lidt flere, end vi regner med. Eller der er nok kommet de der 300, vi sådan tænkte nok ville være heldigt. En halv time inden showet starter, der får vi så at vide fra, hvad nu, dem der står for at sætte stole op og sådan noget, at de ved, de er stadigvæk med at sætte nye stole op, og der kommer flere og flere folk ind, og de er ret sikre på, at der er 400 på det tidspunkt. Det er vi pænt overrasket over. Jamen, det lyder til at i hvert fald komme en del. 10 minutter inden showet skal starte, de er stadigvæk ved at sætte stole op, og der er bare ved at tænke, hvad fanden foregår der her? Altså, det er da helt åndssvagt. Vi starter showet, sådan ret sikker på, at vi starter det klokken 8 sharp, og vi får at vide af dem, jamen, de er stadigvæk ved at stille lige de sidste stole op, eller finde de sidste stole til folk, der står op. Okay, hvor mange er der? Der er sådan 650-700. Hvad? Det var virkelig sådan, det var en interessant aften, det var i en interessant by. Jeg ved faktisk ikke helt, hvordan reklamationen for showet det gik, altså hvor godt det var reklameret for. Men jeg vil sige, den grunden til, at det blev den bedste by, jeg var i, var, at den overskred alle vores forventninger, altså af massen af publikum. Og det var helt fantastisk. Og alle sammen, de var helt med på det, de larmede som sindssyg. Og det er også bare det, der skaber, at det er så fedt at se wrestling i Danmark, også fordi det er blevet så voksende stort efterhånden, hvad jeg har indtryk af. Ja, det er det jo så. Jeg synes også, det er også fantastisk at tænke på 650 mennesker for et gratis show, for eksempel. Hold kæft. Det er jo helt skuldt lovet. Det kan også godt være, det er gratis, så folk tænker, hvad har vi at miste bortset fra tid? Og så kan vi jo ikke komme udenom, Tobias, at vi skal snakke om en øm punkt her i den værste øjeblik for dig. Og jeg ved, det er en ting, der virkelig rammer dig hårdt, men det skal du selvfølgelig også selv forklare, hvad det går ud på. Ja, den er, jeg tror egentlig bare, jeg går lige på hårdt. 2017, det hele året faktisk, basically, har været det værste, jeg nogensinde gik igennem. Fordi det, altså det sidelined mig fuldstændig fra alt, der hed wrestling. Det eneste sådan, de eneste positive øjeblikke ved det år, det var sådan set, hvor tæt jeg vidste, jeg sådan var med folk. Så hvor tæt sammen jeg. Det var dem, jeg var tættest på, der var hos mig i den stykke tid. Og så fik jeg også en 3-dages træning med Ophidian, hvilket var ret fedt. Nej, så noget kontekst, i hvert fald lige til det. 2017 var, som jeg sagde, hårdeste del af mit liv nogensinde, både privat og professional wrestler på alle mulige punkter. Fordi jeg endte med tidligt på året at blive indlagt på sygehus. Den kommer jeg lige tilbage til, hvorfor. Hvor jeg selvfølgelig skulle opereres til at starte med. Og den oprindelige operation, den var faktisk gået fint. Men så så var jeg desværre nødt til at skulle opereres igen. Og det var, det kan jeg ikke huske, 2 måneder efter, tror jeg det var. Så ja, jeg røg på sygehuset igen. Jeg havde det dårligt, havde det helvede til. Jeg havde en chef, der blev ved med at ringe til mig og spørge efter, hvornår kunne du komme på arbejde igen, mens de læger der, de havde sagt, jamen, du skal ikke arbejde de næste 8 uger. Og ja, min chef, han var nar. Det kan jeg lige så godt sige. Han var den værste, den største piece of shit nogensinde, jeg har arbejdet for. Simpelthen på grund af det. Så senere, så kom de, så skulle jeg jo ind og tjekkes igen på grund af, hvad nu end det var. Og der har lægerne så sagt, vi bliver, ja, nu kommer det til at blive hårdt. Vi bliver nødt til at smide det under kemoterapi. Det var så hårdt et sådan et tidspunkt, hvor jeg bare tænkte, hvad?
Altså, det her, det kommer til at blive... Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle tænke, altså sådan helt 100. Det var bare, det var det eneste, jeg kunne tænke. Jeg kunne ikke forstå det. Jeg kunne simpelthen ikke sætte mig ind i, hvad kommer det her til at være. Og de ni... Jeg er ret sikker på, at det var 9 uger, jeg sad i det, har været den værste tid af mit liv nogensinde, hvor jeg bare har følt, alt det var helvede. Jeg har været ud af stand til at, altså, ud af stand til rigtigt at smile, ud af stand til rigtigt at spise, ud af stand til at bevæge mig, på grund af alt det her, det bare trak for mig, altså trak for al energi. Men der var jo, min familie var jo hos mig hele vejen igennem. Der var folk fra Bodyslam, der blev ved med at skrive til mig, altså om hvordan jeg havde det, hvilket altid var rart, og jeg havde nogle venner, jeg sad og snakkede med dagligt. Så jeg vidste jo, hvem der sådan sad og hjalp, eller i hvert fald nogle af de venner, der dem troede i hvert fald, de hjalp mig. Der var nogle af dem, der sådan ikke lige var på min side til sidst. Det behøver vi så ikke gå ind på overhovedet. Men jeg kan huske tydeligt, i det jeg bliver udskrevet fra det her, det her kemoterapi. Der går få dage, og så er jeg tilbage, altså til et Body Slam show backstage, hvor jeg selvfølgelig bare lavede lidt af hvert, altså hvad var der brug for at lave. Men de alle sammen var bare glade for at se mig tilbage, hvilket var rart nok, men det er bare, at det jeg har været, det jeg gik igennem, det gjorde det jo ikke bedre. Og det er så der, jeg kan sige, at det var den periode med alt det kemoterapi, hvor jeg lavede på en ideal, hvor det var noget af det, der holdt mig sådan, det holdt mig glad, det holdt mig smilende, det holdt mig kørende. Og så er der jo en stor grund til, at jeg valgte at gå den vej med, hvad er det, med character. Og ja, det kan jeg i hvert fald, det er det værste nogensinde, det værste punkt i karriere, værste punkt i mit virkelige liv, det er, ja, fuck cancer, lad mig sige sådan. Vi er også rigtig glade for, at du er ærlig omkring det her, Tobias, og virkelig også stærkt er der at komme ud med det her, at man lige pludselig er nede i et, hvad kan man sige, sort hul i sit liv, og man prøver virkelig at kæmpe sig op, men det er bare svært, og man heldigvis kan se, at der er lys i enden af tunnelen også, og det er fantastisk at se, hvor du er henne i dag også. Ja, altså, ja, der var jo, altså, som du siger, lys for enden af tunnelen. Det føltes bare langt væk, mens man sidder inde i en skide hospitalstol og får basically gift ind igennem blodårene, eller hvor nu end det, jeg tror det er blodårene, i hvert fald, jeg kan faktisk ikke huske det. Meget af det er sådan lidt, jeg prøver at glemme det, det er den der stadig. Ja, jeg skal bare lige være klar igen, fordi jeg synes, det var rørt. Sorry, det er et hårdt moment. Ja, det er det virkelig. Altså, det er helt imponerende. Jeg håber virkelig, mange af lytterne her virkelig også tænker at og føler også, hvad du har været igennem, og måske også kan relatere, altså, om de kender nogen, der også har været igennem det her. Det, ja. Jeg vil så opmuntre folk med, at efter de 5 år kontrol, jeg skulle gå igennem efter at der er kemoterapi, så er jeg blevet declared clean. Altså fuldstændig, der er ikke mere at skulle finde. Så det har faktisk også lettet en rigtig, altså en rigtig stor del, og gjort, at nu kan jeg bare fokusere på det her. For jeg tror altid, det har været i baghovedet på mig, med shows og med performance og sådan noget, at nej, det her, det kan komme tilbage, når det skulle være, jeg kan ikke performe så godt, som jeg nu kan. Men da jeg fik at vide, at der er ikke mere, det kommer i hvert fald ikke tilbage igen. Der er en 0,000, hvor langt ud du gerne vil der, 0,1, whatever, % chance på, at det nogensinde vil komme igen. Så det er i hvert fald sådan mig i bedre mindset. Hvis vi sådan lige spoler tilbage i tiden, Tobias, fordi man kan jo sige, at dine yngre dage jo, og måske dine læreår, det er jo tilbage i wrestling.dk. Kan du ikke sådan fortælle os lidt om tiden der også? Jo. Lad os i hvert fald lige starte fra starten. Hvis nu vi tager den første træning, jeg havde, som jeg nævnte tidligere. Jeg tog med min far ned
i Fredericia til WDK, hvor de havde en lille træningssted. Jeg går jo ind i den her gymnastiksal, hvor der allerede står en ring op, og tænker, hold da kæft, det her, det er ikke lige, hvad jeg havde regnet med. Altså, fordi jeg tænkte jo, jeg ved ikke, når jeg tænker wrestling, træning, så tænker jeg i sådan en gammel, ja, hvad hedder det? En gammel lagerhal, eller sådan noget i den retning. Det er i hvert fald det, jeg tænker, når det er wrestling-træning, ikke en gymnastiksal, som det var dengang. Men, altså, det er jo så forskelligt. Så jeg kommer ind der. Jeg møder, altså, en masse nye mennesker den dag. Der var 12-13 folk, inklusive mig selv, hvor vi starter med noget træning, hvor hovedtræneren, det er jo Kimball dengang, hvor vi havde ekstra hjælpetrænere, som Rick Dominic, og jeg er faktisk ret sikker på, at Lars Schøtler var der dengang også. Så det, ja, dem, altså, der var nogle af dem, hvor jeg sådan startede op med der. De folk, de er der jo ikke i wrestlingbranchen længere, eller wrestlingverdenen længere. Og så ud over ham der Mads og Daniel Mirror, så var der også to andre sådan nye. Hvad var der ellers? Martin Miguel. Jeg kan faktisk ikke huske, hvem der ellers var der. Det var i hvert fald, altså, første træning, jeg nogensinde tog til. Det var meget hårdt på en anden måde. Altså, det var noget, jeg ikke havde prøvet før. Hvor jeg tænkte, det her, det har gjort nas. Men det føles rewarding. Så jeg vil gerne til det igen. Så jeg prøver nogle flere træninger. En af dem med DPW også. Som også var en del hård. Og jo længere jeg jo selvfølgelig kommer, jo mere erfaren bliver jeg. Men jeg vil ikke sige, at jeg bliver direkte bedre. Det kan jeg desværre ikke svare på lige nu, hvorfor. Jeg ved bare mere om, hvordan gør jeg de mere basale ting. Og så kommer den der første kamp, jeg havde jo sådan fire måneder efter jeg startede. Får jeg i hvert fald den kamp, jeg vil i hvert fald gerne nogen, de kommer til at se den, for det er virkelig sjovt at se på. Til at nogle måneder efter, jeg får min første singles match på noget, der hedder WDK Zombie Slam. Den kan jeg så ikke huske en skid om, desværre. Men jeg tror kampen, den kan findes et sted på YouTube. Videre med det, så er jeg jo hos WDK, indtil WDK slutter. Og i den tid, der mødte jeg jo folk som, ja, Christian Thorn, ja, Peter Olesander, som jeg jo nævnte tidligere, der startede hos WDK. Bam Bam Kvade startede også i WDK. Var der ellers? Der var en, der hed Wolf, tror jeg. Final Count mødte jeg også der. Zach White, eller Brunnest. De to ejere af Body Slam mødte jeg også dengang. Og ja, jeg havde jo normalt de der matches, hvor det enten er sådan små kampe, eller Tobi skal have noget bank. Hvilket jeg ikke altid været tilfreds med. Og det fortsatte jo sådan i noget tid, og så kom de sidste år af de sidste år af WDK, hvor folk bare mere eller mindre lavede, hvad de havde lyst til. Det endte jo så med, at mig og Peter Olesander, vi endte med at sådan set slutte vores tid i WDK, eller han startede og sluttede hans tid i WDK med et feud mod Bam Bam Kvade, og en, der hedder Mikkel, er jeg ret sikker på. Der kørte vi et par kampe med dem, som faktisk var hyggelige nok, men der var ikke mange af os, der var, altså, vi var fire, der ikke rigtig vidste så meget om wrestling. Så det var svært at, sådan, det var svært at lave de kampe der. Men WDK har været en hyggelig tid, vil jeg sige, med en masse sådan, lad os forsøge noget. Se, hvad der virker. Jeg vil sige, at jeg lærte i hvert fald en masse derfra. Og så kan man jo sige videre på, at tiden blev også meget interessant, når WDK lige pludselig blev skiftende over til, at de skulle hedde Body Slam nu. Ja, det er jo det, der er sjovt med, at det er dog nok ikke lige de fleste, der ved, at Body Slam er jo basically bare Body Slam er jo basically bare resterne af WDK, eller Wrestling.dk, som det nu hed dengang. Men det er ikke den samme, det er ikke den samme sådan, quote-unquote, promotion. Det er noget nyt. Og altså, jeg vil sige på alle måder, at Body Slam er bedre. Altså, det er bedre production kvalitet, der er bedre, altid bedre wrestlere, der er bedre styr på meget af det. Altså, det er sådan, det er en sjov transformation, der skete
Og det er endnu sjovere at tænke på, at Body Slam var jo egentlig bare meningen, at det skulle være en engangs ting. Og så blev det til 2, så blev det til 3, så blev det til 4. Så blev det bare til en ting, på, altså en ting i sig selv. Hvilket var fedt. Og jeg er stadigvæk lidt skuffet over, at jeg havde sagt nej til det første Body Slam show nogensinde. Fordi jeg skulle et eller andet med familien, og jeg kan ikke huske hvad. Hvilket jeg så fandt ud af senere, at jeg egentlig godt kunne have sagt nej til. Så det var en ting, der ikke var så vigtig. Og der tænker jeg, at måske det kunne have været vigtigt at være en del af historien. Men sådan er det. Du har jo også fået nogle røvfulde mange kampe i Body Slam, ikke? Og er jo egentlig også den, der har været der hele tiden også? Ja, altså hele tiden. Jeg har teknisk set været backstage hele tiden. Jeg tror alt i alt, er der kun 3 Body Slam shows, jeg faktisk har misset. Altså i hele Body Slams levetid, der er jeg ret sikker på, at der kun er 3 shows, jeg ikke har været med til, om det har været som wrestler, eller som backstage personal, som et eller andet, whatever. Og der er selvfølgelig det første, det var en af dem. Det første all-kvindeshow har været et af dem. Og et show sidste år missede jeg faktisk også fuldstændig. På grund af, min kusine skulle konfirmeres. Ja. Men altså, det er en lovlig grund til, at vi bliver væk. Lige præcis. Og igen, familie først, som man altid siger. Ja, altså, det er vigtigt. Og så har du også haft nogle par kampe for Nordic Elite Wrestling også. Ja, det var 3, jeg havde gerne. 3 i sidste år, er jeg ret sikker på, 2023. Den første i februar, kan det passe, det var mod Pete Phoenix i en sådan en rigtig god singles match, hvor vi sådan, jeg vil ikke sige stjal showet, men det var sådan, Det var nok en af de bedre kampe på showet. Og det var også en god indgang til Nordic Elite Wrestling for mig, fordi jeg havde en, jeg skulle i ringen med, som jeg kendte i forvejen, hvor jeg ikke lige pludselig bare skal derind, og så har jeg en eller anden ny, hvor jeg tænker, okay, jeg ved ikke noget om den her person. Så det var i hvert fald rart. Næste, det var en tag match med Maya King Cheetah mod, Jeg kan ikke udtale deres tagnavn, men det er Dan Evans og Scott Hoverman. Nå, Mercy Side Murder Squad. Ja, den gik egentlig også fint nok. Jeg ved bare, at jeg havde noget, jeg var lidt irriteret over noget i kampen, så jeg blev lidt sur på Scott Hoverman backstage. Men den behøver vi ikke tage her. Den er cleaned up. Og sidst, så havde jeg i hvert fald, så havde jeg en 8-man med, altså en 8-man tag, hvor det var mig, Saim, Power of Party mod Easy Lovers og en eller anden Stanislav, et eller andet. Jeg kan ikke lige hun huske hans navn. Og det var bare en bodies everywhere, kaotisk kamp, som egentlig gik fint, alt i betragtning af, hvor mange vi var. Ja, det var det var sådan set de 3 kampe, jeg har haft i Nordic Elite, og jeg har sådan set ikke noget mod, at jeg skulle sige, at jeg gerne vil tilbage dertil igen, fordi det er jo ikke fordi, det er et sted, der virkelig behandler nogen dårligt overhovedet. Jeg synes faktisk, de er rigtig velkomne. Det har de i hvert fald været over for mig, så jeg kan godt finde på at gå tilbage igen. Og man kan jo altid håbe, at man ser Tobi Sane til et Nordic Elite Show ude i fremtiden. Det kunne man. Men sådan efter 12 år som pro-wrestler, Tobias, hvad tror du sådan fremtiden kommer til at bringe for dig? Ja, det er faktisk et godt spørgsmål, for fremtiden kan altid ændre sig på alle måder. Om det er godt eller skidt, jeg ved ikke, altså, jeg vil gerne en masse ting inden for wrestling, men det er jo ikke mig, der er herover, at de her ting kommer til at ske. Jeg har aldrig prøvet at wrestle uden for Danmark, for eksempel, og det kunne jeg egentlig godt tænke mig at prøve. Det længste væk, det er Bornholm, men det er jo stadigvæk en del af Danmark. Så ja, det er i hvert fald en ting, jeg godt kunne tænke mig, og nok en af de større ønsker, det kunne være WXW nede i Tyskland. Sverige kunne også være en sjov idé, og over i England, jeg vil gerne prøve sådan, lad mig prøve et andet publikum end det danske, det er det, jeg gerne vil. Og fremtiden gad jeg også godt se, lidt selvisk sagt, men Tobi Sane som, altså major, minor, jeg ved det sgu ikke, altså Tobi Sane som title holder, jeg har ikke prøvet det pres før, og det vil jeg egentlig gerne. Det vil jeg egentlig gerne se efter, kan jeg håndtere, og jeg er ret sikker på, at jeg kan. Og ja, tournament victories, whatever, altså jeg gad godt prøve at se,
Altså prøv at få altså resuméet bygget op over, at hey, Tobi har faktisk achieved en masse ting. Okay, og så kan jeg måske sådan se på det og tænke, jamen nu kan jeg måske bruge det også til at komme flere steder hen. Jeg ved godt, det er jo ikke lige det, alle de kigger på, men det får du i hvert fald til at se det pænere ud. Og vi kan allerede køre den her trend nu. Hashtag Tobi for the title. Ja, den... Det kan man. Og det synes jeg også, vi skal køre som en trend lige nu. Det, der synes vi også, det skal være på tide, at Tobi Zayn får en titel. Hvis vi sådan kommer på det punkt, at hvor man har nogle synspunkter. Hvad er dit synspunkt på dansk wrestling i dag, hvis du sådan skulle sige det? Jamen jeg vil da sige, altså frem fra da jeg startede til dansk wrestling nu, der vil jeg sige det bedre. Altså alle punkter er bedre. Vi har set flere wrestling wrestling firmaer, whatever. Altså start op og gør det godt. Altså Body Slam, Nordic Elite, det er jo to promotions, der er startet inden for de sidste 10 år. Altså Nordic Elite, det er jo inden for de sidste 2 år, som egentlig bare har vokset og fået en fanbase ret hurtigt. Det er jo ikke noget, man kunne se for 10 år siden. Der var wrestling, det var en altså virkelig en niche, der var ikke nogen, der rigtig kendte det. Men nu der kan du faktisk godt sådan gå ud i byen, og det kan godt være, at det er de første 10, de ikke ved noget om det, men den 11. kan nok godt vide noget om det. Så ja, wrestling er i hvert fald blevet større, og jeg vil sige, der er bedre og bedre folk, der bliver involveret i det, og det er altid forunderligt at se sådan, hvem for eksempel ser det, for det er jo ikke lige dem du regner med. Altså jeg har da set flere sådan kendiser komme ind og se shows, hvor man tænker, jamen de der større end os, vi burde da være taknemmelige for, at de er her, men de opfører sig som, altså, de opfører sig fuldstændig tåbelige, ligesom alle andre folk. Og det er helt vildt mærkeligt at kigge på, hvor, altså, sådan, hvor populært og elsket wrestling egentlig er blevet. Og det har vi jo kun de sidste 10 års præcision at være nu. At se tilbage på, og sådan, ja, blive skylden på. Altså, vi er kun super taknemmelige for, at du har haft lyst og tid til at komme ind i vores podcast, Tobias. Det skal du have tusind tak for, og det har været en fornøjelse at høre også omkring din ærlighed, omkring det her kemobehandling, og også på hvilken inspiration du er jo. Altså, det tror virkelig mange, der bliver det efter at have hørt den her episode, hvad du har været udsat for. Ja, det må tiden vise, og det har været en fornøjelse, at jeg skulle være her. Det er også kun os, der takker for, at du er kommet her i dag. Og igen, husk at... Gå ud og se Tobi, når han er ved at lave show ved Body Slam, eller om det så er Nordic Elite, eller hvor du end skulle være, det er udlandsk, ikke? Altså, jeg synes, du altid bringer nogle god energi, når du kommer ud med din Tobi Zayn look og din unicorn, og dit svær er klar også. Ja. Du har nærmest hele pakken, når du kommer ud til arenaen. Ny edition, go full fancy. Fuldstændig. Men endnu en gang, tusind tak, fordi du har haft... tid og lyst til at være med i vores podcast, Tobias. Det var en fornøjelse. Og endnu en gang opfordringer til jer lyttere. Den vigtigste ting, I skal gøre, inden det er weekend, eller hvornår I hører episoden her, det er wrestling. Det skal ses live.